Vi behandler alt som enkeltsager. Vi diskuterer ikke kulturerne og strukturerne, og det er, fordi der er magt i politik, der er magt i ungdomspolitik, og det er noget af det, vi bliver nødt til at snakke om. Helt overordnet set, der er den her debat altså ved at reducere moderne, danske, duelige kvinder til nogle meget små, ynkelige ofre, som hele tiden skal være bange for at stille sig frem, ikke kan tage vare på en situation i deres eget liv med et konkret andet menneske, og så er nødt til at appellere til, at vi laver en samtale om struktur og kultur, hvormed vi løfter hele samtalen op på et abstrakt niveau og glemmer, at det enkelte menneske har et ansvar. Jensen. Og den, der står overfor dig, det er ham, der har skylden, ja. Og den klarer man på stedet. Ja. Det, der er problemet med den bevægelse, Sofie Linde satte i gang, og ja, det løb mig koldt ned i ryggen, da jeg så begyndelsen på den, fordi når så mange kvinder løber i flok, og stort set langt hen ad vejen anonyme, langt de fleste af dem vil ikke sige, hvad det egentlig handler om, så starter de en flodbølge af flokmentalitet og offertænkning og udskamning og anonyme anklager. Og så kommer den her ideologi, så vokser den frem, så man laver et billede af, at der er en eller anden fjende derude, en udefinerlig fjende, og nu må vi sætte kraftigt ind for at bekæmpe den. Og når man hører de radikale i dag, så hører vi ideologien i fri, dramatisk, selvretfærdig udfordring. Ja, det er ikke en ideologi, og der er altså ofre for det her rundt omkring. Jeg er en af dem. Og jeg har faktisk også følt mig som et offer. Jeg har faktisk ikke vidst, hvor jeg skulle gå hen, fordi det er enormt tabubelagt. Jeg synes ikke, man skal finde sig i mediernes forfølgelse. Jeg synes ikke, man skal finde sig i, at folk skal motivforske. I gjorde det tidligere i debatten herinde også. Motivforske i, hvorfor går man ud og fortæller det? Hvordan skal man gøre det? Det synes jeg faktisk ikke, fordi det er jo sådan, hvis man har oplevet en krænkelse, der ikke er blevet taget hånd om, så er det ikke godt nok. Der er et ledelsesansvar, der er blevet svigtet enormt massivt. Det er jo der, vi bliver nødt til at starte samtalen. Lige nu, der snakker vi kun om, hvem klapper hvem i røven, og hvem er det, der går og lægger hånd på hvem, og hvornår er det hygge-hygge, og hvornår er det sexisme. Det kan ikke vi bliver nødt til anderledes. At snakke videre, end bare lige, hvem der klapper hvem i røven. Nu er jeg jo altså meget angst for flokbevægelser, som jeg måske kan fornemme. Og det der med, at du siger, at nu løfter vi os i flok, og nu kæmper vi alle kvinder sammen, det er forfejlet tankegang, fordi det her ikke er noget, der kan løses som en overordnet tankegang. Man kan ikke gå op med en kultur sådan på landsbasis og sige, nu skal vi bestemme, hvordan folk skal agere i almindeligt. Hvorfor kan man ikke? Hvorfor ikke? Det kan man ikke, fordi hvis man altid vil lave en overordnet tankegang om, hvordan mennesker og menneskeligt samvær skal fungere, så ser man bort fra, at al menneskelig virkelighed... Al menneskelig ageren handler om dig og et andet menneske, der hvor det foregår. Det er sådan samme spørgsmål. Synes du, der er en gråzone her? Hvis der er nogen, der står og siger, det er sømsvært, jeg kan ikke finde ud af det. Ja, for sådan, jeg synes, der er rigtig mange gråzoner i det her, og det er lige præcis derfor, jeg synes, vi har et ansvar for at tage den her debat. Vi har et ansvar for at diskutere det på højere plan end bare dig og mig. Og vi har også et ansvar, sådan de politiske partier, mit eget parti, synes jeg har taget nogle gode initiativer. Jeg sagde også, da jeg var inde ved dem, diskutere det på tværs. Jeg synes, alle partisekretærer skal sætte sig ned kort sammen. Livet er en stor gråzone, og hvis vi alle sammen skulle have eksakte formuleringer på, hvordan vi opfører os, så vil vi aldrig blive færdige med at finde ud af det. Man tager den på stedet.